jeg kunne godt tænke mig. Vi kan jo også sagtens nå den nu. Vi fortsætter og slår lidt om nu her i længere tid. Ja, for sæt. Men problemet er, at det vil jo være vådt dernede. Det vil tage lang tid at tørre. Nå, 3 dage, hvor ordentligt så passer det. Jamen, jeg tænker på kørsel. Rolig. Jo, men så længe det stadigvæk har varme, som nu, så bruger græsset stadigvæk, så bruger det stadigvæk vand. Ja, det er hjemme. Som han siger, brugerne, de bruger jo vand. Så det er ikke noget meget, de bruger ikke så meget vand. Foregående rytterne 24 fejl, og et øvrigt var for tid. I tiden 106,8. Ja, for satan. Hvad hedder det? Det var godt reddet. Hold for helvede, hvor skal du hen? Ja, hun skulle da lige op på den igen. Hun var egentlig af det. De andre var i hvert fald strøget helt af. Hun var egentlig af det. Eller han skal ikke klage. Hvor var han af? Ja. Hvor røg han af?